Let it all out, man. Let it all out. Hey. Hey. Hey, Queen of Denmark. Vi glæder os. Det er pænt åndssvagt. Det kan du sgu godt selv se. Der er sgu da ikke nogen, der vil lave en... Hey, Queen... Nå, hey, Queen of Denmark. Vi glæder os max til at fyre den. Alle de store fede Queen-hens af. Kommer du? Ja, jeg tror det. Vi ses.